Det er i slutningen af marts nu, og havedammen den er ved at røre på sig. Der er faktisk lige sket det i dag, at engkappelejen er begyndt at blomstre. Det foregår hernede. Det er sådan en lidt creme gul engkappeleje-type, der er der. Den er spæd. Så længe over i havedammen, og i den side, den viste jeg sidste år, der er der en noget større version i gul. Men det jeg egentlig tænkte på, der slog mig i dag, det var, at jeg har faktisk ikke rengjort havedammen i efteråret, og nu er det blevet forår, og så ser det selvfølgelig sådan her ud. Men der sker egentlig det, at når jeg dykker hånden ind i alt det her, så står det ud med en hel masse små fluer, der sidder og har bolig her. Og det er egentlig det, der slår mig, som det jeg rigtig godt kan lide ved min havedam. Det er selvfølgelig en pryddam, men man kan godt lide det her naturlige, den naturlige vækst. Og at det er lidt vildt. Jeg tror, der er snedet sig en vingkan her. Japansk star. Lige ned under det, så spirer der noget tredje. Smalbladet papyrus, engkappelejen. Over det hele er der en skøn blanding, synes jeg. Og jeg kan rigtig godt lide det her af nedfaldspinde og sådan noget, der så ligger sig og rådner. Og så faktisk har sådan en fin blanding her af sten og plante og træ. Og så de her smalbladet papyrus, som er her over det hele i et væld. Den er hurtigt ude, og det er irisen jo også. Den er allerede i gang. Det er vores katte. Ja, fiskene de står nede på bunden. Nu kan jeg ikke se, om det overhovedet kan ses på nogen som helst måde. Jeg har lyset lige ind. Men det kan det. De står stadigvæk godt nede. Og det er måske lige så meget, fordi de kan se min skygge. Det er krabseklonen, der ligger nede i bunden. Jeg tror, den har fæstnet sig, så den kommer ikke op og flyde overhovedet. Og det gjorde den heller ikke hele efteråret. Jeg troede faktisk, den var væk, men den har jo virkelig spredt sig dernede. Her er sådan endnu et eksempel, et rigtig godt hjørne, synes jeg, i havedammen, hvor det er fuldstændig vildt og naturligt sat sammen, og det kan jeg virkelig godt lide. Der er selvfølgelig en del alger, og det er der hele foråret her igennem, og jeg spekulerer på, om jeg overhovedet vil gøre noget ved dem i år, og så egentlig se, om det ikke er noget, der bliver den næring, det egentlig er et udtryk for, om det ikke bliver absorberet. Så jeg tror, jeg vil prøve at lade det stå og se, hvad der sker, og om det er gavnligt for biodiversiteten i dammen, eller om det er noget, der mudder til. Så må jeg se, om jeg skal gøre noget ved det sidenhen. Jeg har skiftet luften ud med en pumpe, som egentlig er udelukkende til at cirkulere vandet i. Den er hernede. Den har kørt i en uge, og den er faktisk vældig godt muddret til. Som sagt, så tror jeg har nævnt, det er den lille model fra Oase, som arbejder her. Og den arbejder vældig flittigt, og den bestiller egentlig præcis det stykke arbejde, som jeg er interesseret i. Det her hul her, det er også vældig meget sat til med alger. Jeg har jo krabser i dammen også, og dem har jeg ikke set noget til endnu. Men det er sådan dammen er. Og mens fiskene stadig står så dybt, så har jeg ikke brugt kloakken endnu. Den er over i det hul, hvor der lige er en mørk toning. Den har ikke brugt endnu. Jeg venter lige til temperaturen er lidt højere, og så bliver den formentlig renset ud. Men det får vi se ad. Det er jo også et eksperiment. Men det er sådan dammen ser ud lige nu. Der er selvfølgelig også kærmindesøsteren, der er i fuld vækst her. Det var alt.